Ivan, de kigger alle sammen på dig. Ej, please! Ej, det er uhyggeligt. Hørte du ikke også det der grint? Jo. Velkommen tilbage alle sammen. Nu er vi klar til level 2 af denne uhyggelige verden nummer 4, som hedder Dark Moon Manor, som betyder mørke måne. Hus, slot. Herregård. Ja, det er du ret i. Jeg er klar. Jeg er også klar. Og det regner, Christian. Lad os skynde os op til gården. Kan vi varme over her? Luk os ind! Luk os ind! Christian, jeg tror, jeg skal tage sofa-lerne på. Eller skal du kravle ind over? Det kunne jeg gøre. Jeg kom til at tage screecher. Christian, luk mig ind! Det regner! Når der er en knap. Det er bare ved at stikke af. Og jeg tager lige sofa-lerne på igen. Sofa-lerne gør ikke så meget mere, mand. Der var en gang, hvor de bare var hele tiden, synes jeg. Og jeg tager mig igen. Kan vi komme ind af vinduet herovre, Christian? Det kan vi. Oh my god. Christian, jeg har lige brudt ind. Herovre. Okay. Over på venstre side af huset. Ja. Men jeg tror ikke helt. Kan ikke helt komme ind, Christian. Der er en lås der. Ja. Så det var ikke helt... Der er tre låste døre. Kan du hoppe... Nej. Skal vi prøve at bruge hoveddøren? Det kan vi godt. Der er ting her, hvor vi kan åbne noget. Ja, okay. Og jeg tror, det er hoveddøren, måske. Så lad os kaste os ud i det. Øjeblik, lad mig lige hurtigt tjekke sofa-lerne. Der var ikke noget. Har du set, hvor spooky alt er? Det er eddermame. Spooky wooky. Prøv lige at se der. Der er griffins, og der er dødninghoved på den der, og... Så er vi indenfor. Hallo? Ivan? Gæt hvad vi skal tjekke efter. Ja. Om der er hemmelige gange bag malerierne. Ja, alle malerierne skal lige tjekkes. Dem der kan jeg ikke engang tjekke. Okay, der er ikke noget her. Prøv lige at tage sofa-lerne på, bare lige hurtigt. Nope. Der er ikke nogen endnu. Det der musik, det er stadig lidt højt. Skru en lille smule ned. Nede på 2%. Der må være nogen af dem, der. Ja, det kan ikke passe, der ikke er nogen. Jeg prøver lige at gå om på. Hallo? Er her nogen? Hørte du det? Jeg hørte ikke noget. Eller jeg åbnede en dør. Nå, okay. Okay, det ser ud til, at det styrter sammen herovre ved køkkenet, Christian. Er det så gammelt? Ja. Gik du op og til højre, eller hvad gjorde du? Barrikerede det. Jamen, jeg er lige over på den anden side. Der står ting. Ugens digt. Der står ret meget. Okay, det er noget med... Det fungerer bare ikke, når det er digt at oversætte det, synes jeg. Nej, det mister ligesom noget af sin... digthed. Jep, det er et ord. Noget med noget uhyggeligt, noget med, tror jeg. Eller også noget med en ulykkelig kærlighed. Eller noget. Det var noget med nogle hænder i hvert fald, læste jeg. Under renovation, gæsterummet. Hallo? Kister. Kister. Uden noget i. Okay, hvad kan noget der nede under? Nej. Nå. Der er ikke nogen af dem, du kan... Rykke. Jeg hørte en villager. Der sagde Det hører jeg også nu. Hop. Ej, jeg havde ellers... Jeg var overbevist om... Det her, det er en stor Christian. Kitchen. Køkkenet har det ikke så godt. Nope, der kommer lidt ikke komme ind. De er helt sikkert inde i køkkenet. Kan vi komme derind? Jeg kan ikke, nej, man kan ikke. Jeg kan i hvert fald ikke. Nej,
Så jeg tror, du har ret i, at man ikke kan. At der var også... det kan vi ikke. Hvad står der? Slice the Crowley Families. Det er familiens edderkoppe kæledyr, der blev myrdet i gæsteværelse. Åh, der er kæleedderkop. Ja, kæleedderkop. Har de været hernede? Det har vi ikke. Åh, der er mange kister her. Tjek dem alle sammen. Har du været hernede? Jeg var inde i en storage room. Men jeg har ikke været herinde, nej. Okay, der er en kiste hernede. Ivan, de kigger alle sammen på dig. Ej, please! Ej, det er uhyggeligt. Hørte du ikke også den der grint? Jo. Var der noget? Pas. Der er ikke noget i kisten? Nej. Hvad? De kan ikke bare... Ej, det er klamt. Det er uhyggeligt der, Christian. Christian, jeg kan ikke lige være herinde. Jeg kan ikke lige være herinde. Jeg vil ud af Dark Momander. Der er en låst storage room der, og så er der det, jeg var inde i. Har du tjekket det hele? Jeg tjekker alle kister. Kan du skyde her knappen dernede? Jeg kan prøve. Kan man noget det? Nej. Jeg kan ikke. Nå. Der er ikke nogen af, man kan åbne, nej. Nej. Okay, skal vi prøve at hoppe ovenpå og se? Der er stort rum her. Der er... Det er et spøgelse, Simon. Hå? Jeg kommer. Okay, ved trappen. Det er der. Nå, vi glemte at gå herind. Det er butleren. Det er spøgelsesbutleren. Og det er ham, der har myrdet hele familien. Ja. Ja. Er vi klar? Han er butler. Ja. Jeg vil godt blive jer velkommen til Dark Momander, rejsende. Jeg er butler. Jeg var butleren af det mindre herregård. Nu er jeg blot butleren. Budumts. Okay, så skal vi give ham et svar. Han ser lidt bleg ud, og vi skal spørge, om han kommer ud af huset, eller om det ikke er lidt tidligt til for Halloween. Hvad har vi tænkt? Skal vi sige, at han er lidt bleg? Ja, sige, at han ser lidt bleg ud. Lad os svine ham til. Det er altid en god start. Jeg overvejer lidt, om I ikke har forstået min joke, eller om... Og hvis I ikke har allerede har opdaget, at jeg er gennemsigtig og svæver som et spøgelse. Jeg er et spøgelse, min gode herre. Okay, så hvad er der med det her spøgelseshalløj? Har du noget ufærdiggjort arbejde her på jorden, eller hvad? Eller skal vi lade være med at tro på? Og så bare sige, vi smutter. Det er den første. Hvis vi kan sige, at vi bare smutter, skal vi så overhovedet høre på ham? Ja, vi skal finde ud af, hvad det er, han vil. Hvad er det, du vil? Hvad er det, du vil, butler? Fortæl os det! Ja, jeg husker det, som var det i går. Solen skinnede, og fuglene sang. Jeg forlod herre Crowley ude i haven, for at hente ham et glas velovergangs whisky. Og da jeg kom tilbage, lå han med ansigtet ned og i den morgenvåde græs. Et hjerteangreb, sagde herren. Et hjerteanfald. Hans elskerinde levede med knækken 2 år senere, kunne de ikke tage det der. Could not... Hvad? Nå, elskerinden forlod med knækken 2 år senere. Hun kunne ikke tage at bo alene i det store hus, går jo ud fra haven. Eller gartner blev fyret for at dræbe alle planter, når jeg fandt mig selv alene i dette hus. I 4 år, indtil jeg døde ved at falde ned ad trappen. Jeg kan ikke nå at læse det. En skønne morgen. Hvorfor jeg blev i dette hus? Hør vel, det Crowley familien var en gammel, og kronen er gennem årene siden evig dag, hvad? Crowley had den åben, fik en crown i haven, det tror jeg. Nå, jeg vil bare se, hvordan den så ud. Okay. Og jeg fandt aldrig tingen. Jeg fandt dog aldrig kronen.
Og for at være helt ærlig, så er det derfor, jeg kom tilbage som et spøgelse. Jeg kunne ikke forlade uden med tanken om, at jeg har spildt hele mit voksenliv i dette hus uden nogen form for belønning. Jeg har altid tjent Master Crowley godt, og jeg tænker, at måske han vil give mig den i hans testamente. Det drengen var kun 3, og hvad skal han dog bruge sådan en krone til? Er du ikke enig i alle disse... Nu kommer jeg til at scrolle ned. Er du ikke enig for mig for alle mine år og god service, og at jeg har spændt som spøgelse gennem hendes år søge gennem hele huset, at kronen er tilhører mig? Okay, skal vi ikke sige nummer 2? Han virker lidt besat af den krone der. Der stod du der, jeg tror du var det. Vi kan også bare sige, at vi skaffer den til ham, som den første. Ja, okay, så lad os gøre det. Det tror jeg i hvert fald er den. Ja, så gør det. Ikke også? Jeg vidste, det ikke bare var noget i mit hoved. Jeg har accepteret, at jeg på muligvis aldrig nogensinde vil finde herrens testamente alene. Her også, jeg har arbejdet på hans ur. Jeg har tænkt på, da jeg kunne for lave den om til en tidsmaskine og måske rejse tilbage i tiden og spørge Mr. Crowley, hvor jeg skal gøre af den. Han var meget hemmelighedsfuld med, hvor kronen var, men lokationen af testamentet vil være godt nok. Men dog, uret, jeg føler, det mangler lidt magi, for det virker. Måske kan du hjælpe mig. Det kan vi. Det vil jeg ikke. Hvad var det, du gav den? Jeg proppede min spadel. Lykke, okay. Venner. Okay. ved herrene, du gjorde det. Det virker nu. Nu hvor jeg tænker over det, så ville det være mærkeligt for mig at gå tilbage i tiden og spørge herr Crowley med mig blive som et spøgelse og det hele. I to. Kan I ikke gå tilbage i tiden og spørge, hvor han gjorde sit testamente? Jeg kunne lære at få hvad som helst fra dette hus. Undtagen kronen, selvfølgelig. Jamen, skal vi så ikke gøre det? Jeg tror ikke, vi har noget valg, Christian. Det tror jeg, du har ret i. Det er det, vi skal. Jeg trykker. kan vi komme tilbage igen? Whee! What? Christian, det her gamer. Det her... Det var... What the fuck? Det er okay! Okay! Oh my god, man kan ikke engang spise kagen! Man kan spise den herover, hvis man er sulten. Nej, det har vi ikke. Det har jeg ikke glemt. Nå. Jeg hørte en edderkop. Jeg hørte også en edderkop. Og det er deres kæle-edderkop, Eivind. Nå ja. Mr. Crowley. Tror du, vi skal myrde den? Okay. Det er inde i gæsteværelset. Det var jo det, der stod på maleriet. Kan vi myrde den? Oh yeah, Christian. Ej, hvor vi... ej, men du kan mine noget her. Virkelig? Christian, hvor er vi dårlige. Vi ikke opdaget det noget før. Tror du også, det er den anden verden? Christian, det betyder, at jeg højst sandsynligt kan... Ja, øjeblik. Vent, hvad? Hvorfor kan jeg rykke den her? Ja. Skal du mine den der? Og hvad... indebærer... sådan der. Okay. Yay! Måske kunne vi også gøre det i den anden verden. Ja. Der er en bog her. Står der bogen? Den hedder Mine Minder. My Memories. Okay, og så noget med, at den... det er hans hemmelige kammer. Christian, hvad? Det er hans hemmelige study chamber. Ja, fortæl. Okay, hopper du så op og prøver at kigge i de der gardiner der? Jeg havde lige gjort det, men... Okay, så den her artefakt, den er blevet passed down. Den er blevet givet videre ned igennem familien i generationer. Og han kan stadig huske bedstefar Crowley's historie, ligesom var det i går. Hvordan kronen hjalp familien med at få en velstand og... sejr, glory. Storhed. Ja. Okay. Så Crowley-familien har vundet krige og claimed
opkrævet lande med den her mystiske artefakt. Så de har brugt magi til at, bare få deres rigdom? Det er altså ikke... Det har de. Det er snyd. Snyd, humbug. Men åbenbart så kom det med en pris på hans dødsseng. Hans far lavede et promise, et løfte præcis, for at slippe af med den artefakt og gemme den et eller andet sted, hvor den vil blive, hvor den vil forsvinde ud af historien. Altså forsvinde for evigt. Okay. Og han sagde, at den var for farlig, og at man ikke, at den skulle ikke bruges mere. Og så står der, vi skal bruge den, Christian. Vi skal så meget bruge den. Men hvordan får folk, smidt sådan en fantastisk og mysterisk ting væk? Og det vil han ikke. Når han ved ikke, om han kan ligesom gå igennem det, altså smide den væk. Ja. Og han har besluttet sig for, at han vil, og så er resten af siden tom. Vi skal finde den, Christian. Vi skal finde den, vi skal bruge den, vi skal være rige, vi skal have storhed, vi skal... For enhver pris. Yep. Vi er allerede myrdet ned og kom. Og den stakke, der sidder og kom. Hey, hvad står der herovre? Der står den der. Christian, kom ind til maleriet med edderkoppen. Kæleedderkoppen. Growley-familiens kæleedderkop. Må han leve et langt og lykkeligt liv. Ups. Jeg husker ikke den her dør. Nej, det er Maximilians rum. Maximilians rum. Er han herinde? Jeg tror, han er herinde. Han er her! Han er her, Christian! Han er en lille... Han er med ulækker. Han er uhyggelig. Var det butleren? Nej. Altså, er der også rimelig, ja. Det er sønnen. På 3 år. Nå, okay. Der er pengeskabet bagved ham. Hej, Max. Vi lige tjekker looter lige det hele her. Nå, lad os snakke med ham. Okay. Er vi klar? Ja. Vi kan ikke trade med ham. Hey der, du der, hallo, se, min skinnende mønt, den er så flot og gylden og skinner, og ville du ikke ønske, du havde sådan en mønt, der var så skinnende, var? Det tror jeg nok lige, du vil. Jeg valgte præcis den her metal, pengeboks, fordi at det er den bedste, der er i hele huset, og der er ikke noget, der kan bryde ind i den her boks, og hovedet, det er bundsolid, titanium, der er brugt. Flammer fra helvede, og det er hvad min far siger. Er det hvad vi siger? Ja, det tror jeg. Nå, eller hvad vi tænker. Vi tænker, okay, denne undskyldning for en pengeskab er så nem at gå i stykker, at den måske bare falder fra sig selv, bare man kigger på den klank. Og det skete vist lige. nej, mit pengeskab! Hvor skal jeg nu gennem min gyldne mønt? Sig til ham, vi ved lige hvor. Ja, vi ved lige hvor han skal placere den der gyldne mønt der. Yes, i min lomme, du. Jeg lytter! Yep. Og så siger vi i lommen. Du ved godt, du kan altid gemme tingene, hvor ingen andre vil kigge, ikke også? Nå, men det er i hvert fald der, hvor alle andre de regner med det, så hvad med, du gemmer den? Du snyder dem, og så gemmer den der, hvor alle vil kunne være i stand til at finde den. Lad os sige, den der kiste, der er lige derovre. Okay, det vil jeg måske huske på. Okay, så det vil gøre, når vi rejser tilbage i tiden, Christian, så skal vi have en kiste. Så er der en guldcoin der, yep. 100 p. Vi kan enchant diamond. Kan vi enchant? Hvad kan vi enchant? Jeg kan få unbreaking, hvis jeg havde nogle levels. Det har jeg ikke. Nå, Christian, du får lov til at være alene med Maximilian, nu går jeg videre. Er køkkenet åben? The kitchen is open. Der er også kage herinde. Der er en hel kage. Mathilde, hun siger noget. Den opvasken, siger hun. Lav noget mad, sagde han. Jeg kræftede mig ikke nogen
forbandet husholdske. Jeg er fogen af huset, trods alt. Okay, så hun er lidt, hun har lidt gnotten over, hun skal ordne op, hvad skal lave mad og sådan noget. Åh, vi kan få noget Pinot Noir. Oh yeah. Oh. Pinot Noir. Kom der en ny ud? Oh. Kan jeg få en til? Jo, oh, jeg får to. Okay, er der ikke noget i kisterne? Er der noget i furnace? Nej. Furnace? Nej. Hvad med de her kister? Vil hun trade? Hun vil ikke trade noget. Jeg vil overhovedet sige noget. Hej, vi bader bare rundt i dit hus. Er det i orden, kære fru? Vi tager lidt af jeres... Prøv at spise jeres kage. Vandmeloner. Jeg prøver at tage sobrillerne på, for at se, om der er noget specielt. Det er der ikke lige umiddelbart. Kiste der? Nej. Okay, jeg tror ikke, der er noget her. Næ. Hvad fanden skulle vi... Vi skulle sikkert bruge den her Pinot Noir på en eller anden måde. Nå. Hvad hey. Er der så? Så der er ikke noget her indtil videre. Har vi... Vi har ikke tjekket hernede, vel? Der har vi været jo. Nej, det tror jeg ikke. Nej, overhovedet ikke. Nej. Så der er storage room. Jeg følger med dig herovre. Kan vi komme ind i det andet? Ikke lige... Jeg har ikke lige tjekket 100%. Jeg kigger. Nej, det er stadig låst. Stadig låst, mand. Det kan tage, at det er en kongkone. Okay. Så der er den der... der har de hovedet den her gang. Christian! Hold mit øje! Spørgsmål. Alan Davison. Skal vi se, om de vender sig rundt herover? Ja, vent. Nu. Okay, den der gang var de ikke kvinde. Der er ikke noget. Der er ikke noget? Nå. Puh. Drobby, Thunder Elfo, Arnold den Vise. Hvad? What? Arnold den Vise? Okay. Jeg tror, det er vel dem, der har lavet mappet. Måske. Der er en hen. Jeg er med. Der er også kister. Goddag her, vi er indtrængende i dit hus. Vi er i gang med at lede efter ting og sager. Det er Master Crowley. Snakker du med ham? Ja, 2 sekunder. Okay. Der er en knap her. Der er mange knapper. Der er også en dødninghovedknap. Den er god. Skal vi snakke med ham? Ja. Er vi klar til det? Ja. Nyt ansigt! Måske jeg er de nye tjenere. Jeeves fortalte mig, at der ville skulle starte nogen i den her uge. Det er I. Super fint. Jeg er Master Crowley af dette hus. Det var nogen, der bankede på døren, hvis det var omløbet. Er det døren, jeg hørte? Nå, det passer perfekt. Som jeres allerførste opgave her på Darkmoor Manor, kan I gå ud og åbne døren. Og hvad er det, I end prøver at sælge? Vi vil ikke købe noget af det. Okay, så de vil gang. Okay, skal vi lige gå ud til døren først? Ja. Okay. Der er den meget massiv dør, de har. Ja. Jeg mener, goddag herre, jeg er deres nye tjener. Jeg fik at vide, at jeg skulle starte i dag klokken 12. Skal vi bare sige til ham, at vi allerede har taget jobbet? Det synes jeg, vi skal. Ellers så kommer han tilbage igen i morgen. Ja. Han skal ikke komme igen. Så finder han ud af det. Jeg sagde smut! Løb han væk, grædende. den lille stakkel. Okay, så... Det er Jeeves. Det er Butler. Men det er spændende herinde jo. Hvad er det? Det er en mand fra de fjerne lande. Fertilizer. Det er godt. Nå, touchy! Det er min hjemmelavede plantedyrker. Og painkillers. Det vil være meget ærgerligt, hvis vi kommer til at bytte rundt på dem. Jeg sidder meget fast her. Jeg kommer til at hoppe på hans afgrøder. Og jeg bliver straffet nu. Ja. Sådan. Så kom du fri. Skal vi prøve at snakke med ham? Lad os tage ind med gardneren. Goddag, min kammerater.
Jeg kigger på jer, og jeg kan fortælle, at I er nogle ægte musikelskere. Måske skulle I tjekke mine nye mixtape ud. Det kaldes Fat Beats. Her, prøv at lytte til det. Og før du, det lykkes os at stoppe ham, så vender han sig om og leder efter sit mixtape. Og hvordan er det nu, jeg starter den her ting igen? Sådan der. Vi kan se, at han tænkte, mens han kiggede væk. Så det gør jeg. Okay, det er godt. For at høre den forfærdelige lyd fyldt med sang, føler vi noget, vi ikke har følt i årevis. Vores gamle memmer af vores emo teenage år fylder os med tårer og uendelig tristhed. Jeg kigger på vores ven og tænker, og for at se, hvad han synes om musikken. Han ser ud, som om han meget godt kan lide det. Og tilbage til dig, gøde de her planter. Yes, hyg dig med dig, Gardner. Vi kan snakke med ham igen, men jeg er bange for, at han bare tænder musikken igen. Ja, det er... Nej. Ja, lad os smule ind til det. Okay, men jeg fik noget... jeg fik noget fertilizer, så vi kan gro planter, og jeg fik noget plantegift. Okay. Er vi klar til at snakke med Jeeves? Ja. Hvor svært kan det være at få en dør åben? Hvis det var, for jeg var bare et spøg, så skulle jeg flyve lige igennem døren. Hvad kigger du på, knægt? Gå væk! Jeg er travlt! Nå, okay. Fint. Okay, skal vi så hoppe herind igen? Ja, vi går ind og snakker med ham igen. Han var alligevel lidt venligere. Ja. Okay, han gør bare det. Nå, det er hvis man ikke fik taget det før. Nu får man stille den. Okay, fint. Okay. Det behøver vi ikke kigge på. Hej. Ja, der er ikke noget skidt musik, han har. Ej, det er udmærket. Lad os tale med Master Crowley igen. Jeg har ventet på jer i evigheder. Hvad er vores næste opgave? Har du tænkt på din død for nylig? Sådan, hvad du for eksempel skal putte i dit testamente? Er det ikke lidt tidligt at spørge om det? Skal vi ikke bare spørge, hvad vi skal gøre nu? Ja, lad os gøre det. Vi skal lige... Ved du hvad, så er det sød at gå til køkkenet og hente mig et glas vin deroppe i trappen. Og så til det højre. Min kone Mathilde skulle gerne være der og spørge hende, hvis du har brug for nogle flere diet actions. Vil han trade med dig? Lidt, men han ser ud som om han brokker sig hver gang han giver en vin. Måske skal han have et glas. Siger han det samme, hvis jeg stiller mig her? Han siger ikke så meget. Det kan godt være, vi kan tale med Mathilde. Hvad er det ovenpå? Ja, jeg er derop. Okay. Jeg kommer med op. Jeg venter på dig. Så langsom er jeg da heller ikke. Nå, okay. Hej, der var du. Hej. Jeg tror, jeg er slet ikke der. Er I de nye tjener? Det kan jeg se. Han er allerede begyndt at bosse rundt mere, hva'? Det kan I lige så godt vende til. Den gamle skid, han kan ikke gøre noget selv. Så hvad er det, I vil? Vinen! Skandaløst. Han drikker allerede på det her tid, og der er døgnet. Og det er ikke engang middag endnu. Og jeg håber, I kan lide at lytte til hans historie om de gode gamle dage. Specielt fordi, at... Når han bliver fuld, så vil du ikke være i stand til at kunne fortælle et ord om overhovedet. Jo stærkere drikken er, desto mere plader mund. Munden plader også sted. Vinen er derovre i den anden end rummet, men det er en relativt ny portion, og der er ikke noget at prale med. Giv den et par år, så er jeg sikker på, at den nok skal blive en rigtig, rigtig god vin. Skal vi så... Prøv at skaffe den ældre version af vin. Hop tilbage, eller frem i tiden, og så er... Ja, måske... jeg prøver at blive stående herinde. Ja. Og problemet var, at vi kunne ikke komme ind i køkkenet. Ja. Så prøver du at trykke på knappen. Yes, jeg er herovre. Okay, lækkert. Okay, jeg skaffer den der coin, tror jeg. Han efterlod i kisten. Age Madarina. Og så fylder du bare dine lommer med den der vin der.
Ja, nu har jeg taget 3. Jeg ved ikke, hvor mange jeg skal tage. Åh, oh, jeg fik guldcoin. Sweet. Okay, okay. Jeg løber tilbage igen, og så får jeg også tilbage i tiden. Ja, øjeblik. Jeg skal lige se, kommer der ikke noget andet her, end jeg har glemt. Jeg kan snakke med botleren, men jeg tænker, at det er ret ligegyldigt. Han vil bare spørge, om vi har fundet kronen. Sikker. Okay, er du klar? Yes. Sådan der. Skal vi tale med hende igen? Det kan vi ikke. Hvad hedder den vin, du har skaffet der? Jamen, det er en anden en, der hedder... Madiera. Aha. Oh. Ha? Ha. Mm. Lad os... Han er... Han kan, vi kan tale med ham herinde. Lad os se på det. Okay. Rigtig godt Pinot Noir, kan jeg sige. Det er et udmærket valg. Ja, hvad er det? Jeg har tænkt på min død for nylig. Det er den deprimerende spørgsmål. Jeg tænker over sin egen mentale tilstand. Tror du ikke, jeg tænker på min mentalitet? Tænker du måske nogensinde på din dødelighed? Du lige startede her om morgenen, og selvom min tunge den er lidt løs, når jeg drikker, så... Og selvom min tunge er lidt løs, når jeg drikker, står jeg stadig fast med min pointe om, at det ikke er et anstændeligt samtale for os at have på nuværende tidspunkt. Jeg skal ikke bruge jer længere, men kom bare, lad bare drinksene fortsætte med at komme. Prøv lige at... Jeg er lidt bange for, at jeg kommer til at give ham de der normale vine. Jamen, bare prøv igen. Jamen, jeg har ikke nogen. Og så prøv igen. Okay, vil du have en gang? Okay. Rigtig godt. En portugisisk madeira, som jeg, hvis jeg ikke tager helt fejl. Der er noget kraft i den her. Jeg føler mig lidt... Hvor testament er, Kravli? Eller okay, det er bare måske... Det er nede i kælderen. Men du vil aldrig komme derned, for du har ikke en nøgle. Hvor er nøglen? Det er min pengeskab, men du vil aldrig nogensinde få den åben, for du har ikke koden. Hvad er koden? Koden er skrevet på et stykke papir, som er i min specielle kasse. Hvor er den specielle kasse? Den er i opbevaringsrummet, selvfølgelig, de fjollemås. Okay, så... Hvad er det herovre? Det, som vi ikke kan komme ind i, måske. Men hvordan kommer vi der ind? Crowley, kan vi snakke med Crowley igen? Nå, ja, det tror jeg, vi kan. Ja, lad os give noget mere vin. Kan du gøre det, eller skal jeg? Okay. Jeg tror, du skal have det. Ja, hvor er Mathilde? Jeg vil lege lidt smækkerkild. konduktør, er du så lige at stoppe den her karusel? Jeg er klar til at spise lidt i is. det er et tegn for en god, godt lykke. Og den der ting oppe i loftet, der snurrer rundt, den bringer en besked af succes. Er det dig, Betty? Du ser skarp ud som altid. Du har vokset dig stor, og du er god til at gemme kære hemmeligheder. Må du aldrig nogensinde visne? Hvor gik min slavedreng hen? Jeg har brug for en genopfølgning. Disse knaldhavre, der går og drikke, de rocker bare min cash. Betty er min ægte kærlighed. Jeg har lige kigget op og ned. Jeg har selvfølgelig kigget lidt nedad på det seneste, og gardneren, han giver dig nok gødning. Kan man snakke mere med ham derovre? Ikke hvad jeg kan se. Så Betty, det er hans plante her. Måske. Skal jeg prøve at dræbe den? Ja.
Nu er vi kan ned i kælderen. Jeg er ikke helt sikker, men jeg er ret sikker. Men der er måske et opbevaringsrum i den anden ende af dette rum, hvor Master Crowley ofte gemte nogle af hans mest værdifulde genstande. Testamentet er måske derinde.